Hej og velkommen til denne her video, hvor jeg vil vise, hvordan man monterer hovedet og hætten på kroppen på mine hoodiedyr. Jeg ved af erfaring, at det er noget af det, der volder størst problemer, når man laver den. Så det er svært at filme, mens man sidder og arbejder, for jeg har et kamera stående mellem mine arme faktisk. Så jeg giver det et skud og ser, hvor tydeligt jeg kan vise det. Jeg har sat hætten på hovedet af den her kanin, som jeg har lavet færdig. Jeg har krop og ben monteret sammen. Jeg har ikke sat armene på endnu. Det er nemmest at gøre, før man sætter armene på. Og så har jeg taget garnenden fra hætten og lige viklet rundt om øret her, og sat en knapnål i, så den ikke i vejen, mens jeg syr. Det kan godt komme ind og blive syet med ind i, hvis ikke man passer på. Det er lidt specielt, når man skal sy igennem 2 lag. Man skal igennem både hætte og hoved med den her garnende fra kroppen. Så jeg giver det et forsøg, og så håber jeg, at man kan følge med i, hvad det er, jeg gør. Jeg har trådet min garnende på nålen, og så trækker jeg min hætte frem. Du kan se hernede, kan man se, at der er alle endehæftningerne fra broderierne, og den skal trækkes så godt frem, at det, man syr her, det kommer til at ligge i det her område, så det yderste kant herude er fri af syningen. Første omgang jeg syr, der syr jeg nogle ret grove sting, fordi der er det er faktisk det vigtigste, at man får placeret hovedet rigtigt. Så hvis man holder den, så man kunne tænke sig, at den sad med kanten her fri, så går jeg om bagpå, og så begynder jeg at sy nogle sting. Jeg er nede i kroppen nu, så det vil sige, at jeg starter, og jeg er på midten, så jeg starter med at lave et meget dybt sting med min nål, går langt op i hovedet og går ud igen. Og det gør ikke noget, der er nogle lidt store sting her i starten, fordi det handler om at få placeret hovedet rigtigt. Så sætter jeg kroppen ned til og laver et sting hernede i kanten. Så har jeg lavet første sting. Nu skal vi lade på, at det ikke går i kluder. Det gør det jo altid, når man skal vise noget på en video. Sådan, så har jeg et lidt groft sting her. Vender igen, kigger på forsiden og holder den, som jeg nu synes, den skal være. Holder godt fast, går op igen, meget dybt og ud igen. Endnu et groft sting. Så går jeg ned her i kanten. Så har jeg lavet de 2 første. Jeg venter lidt med at stramme for meget til. Tjekker placeringen. Stadigvæk okay. Så er jeg klar til tredje sting. Der går jeg rigtig dybt igen og ud. Sådan. Så er jeg næsten omme på forsiden, og jeg har lavet 3 grove sting kun. Det ser stadig godt ud. Kanten er fri, og det sidder lige. Går jeg op igen. Dybt op og ud. Man skal virkelig trykke til for at komme helt op. Og på den her første omgang, jeg syr, der får jeg faktisk hæftet det hele. Men kig hver gang, du har lavet et sting, for en sikkerheds skyld. Så nu er vi så langt, så vi... Jeg skal passe på, at jeg ikke kommer ud af kameraets synsvinkel. Sådan, og så er jeg nede. Inden jeg syr det sidste sting heroppe, så tager jeg min pincet og mit fyld, og så fylder jeg rigtig meget fyld ind i kroppen. Fordi hovederne på de her hoodiedyr er store i forhold til kroppen. Det vil sige, at kroppen skal bære meget vægt, og derfor er det godt, hvis kroppen er godt fyldt, så det ikke begynder at sidde og dingle. Nu kører jeg lige. Nu tæpper jeg min pincet, nu propper jeg ind. Og det er altså nemmest at gøre med en pincet, fordi man lige kan holde lidt fast og komme godt ud i skuldre og det hele på sit dyr. Sådan. Så er det godt fyldt. Går op og laver mit sidste sting heroppe, dybt op og ud igen. Man skal trykke ret meget, man er lidt voldsom med det stakkels dyr, mens man gør det. Men, vil I se, nu går jeg lige ned her i kanten, og så har jeg faktisk hele vejen rundt. Og jeg kigger stadigvæk på forsiden, det ser godt ud, og så trækker jeg hårdt til. Så har jeg en god, stabil hæftning oppe i hovedet. Og så kan det faktisk allerede hænge nogenlunde, uden at rokke. Og det er sådan set de eneste gange, jeg syr op i selve hovedet. Fra nu af syr jeg så kun
små sting. Jeg går op i hætten. Nu vil jeg lige vise jer en godt trick, hvis der er kommet fyld ud. Så sådan en lille spids saks her, den er altid også til at trykke fyld ind igen, hvis der kommer noget ud. Brug for guds skyld ikke hæklenålen, for den fungerer lidt ligesom en fiskekrog og trækker endnu mere fyld med ud, hvis du begynder at stikke den ind. Nu kører jeg kun i hætten, og nu kører jeg meget mindre sting her, og så kører jeg lidt her i kanten af kroppen, og så syr jeg meget fine sting rundt, så hætten bliver hæftet godt fast ned i kroppen, og der kan man sy ret mange. Det gør den finishen lidt pænere. Hvis du vil være sikker på, at hætten sidder ordentligt, så kan du godt pille tråden fri her. Prøve at tage hætten ned. Men det her, det ser godt ud allerede, kan jeg se. Så jeg er ikke i tvivl om, at den kommer til at sidde, som den skal. Denne her. Det ser meget lige ud, når man ser det forfra. Jeg stopper lige kameraet, og så vender jeg tilbage, når jeg har syet hele vejen rundt. Så er jeg færdig med at sy, og jeg har lavet små sting hele vejen rundt, så nu virker syningen lidt mere tæt, end den gjorde, da jeg havde lavet de grove sting. Inden jeg lukker af, fjerner vi lige denne her og tager tråden her ned, så vi kan få hætten ned. Der kan jeg godt lide at tage hætten af dyret, og lige kigge, hvordan det ser ud med hætten nede, fordi der kan være noget, der ikke er så smukt. Nu trækker man normalt ikke hætten ned så meget, men hvis man synes, der er noget, der virker lidt løst, eller hovedet ikke sidder præcist placeret, så kan man stadigvæk nå. Så jeg synes jo her, der er en, jeg ved ikke om I kan se det, der er en lille tråd, der er lidt, et lille sting, der er lidt løst her. Så måske synes jeg, at den her skal have et ekstra lille sting i siden herover i denne her side. Det jeg så gør, da jeg lige tager hætten op igen, jeg gider ikke sætte ørerne på, det er der ingen grund til, så jeg går lige med min nål ind og går hen i denne her side, fordi jeg kunne se, at jeg synes, der skulle være en lidt mere stram finish herovre. Og der har vi så den tråd, der vi ikke gider have. Og så kigger jeg lige ind her for en sikkerheds skyld, og det er det her lidt løse sting, jeg godt vil have strammet lidt op, så jeg går lige op igennem her. Og så går jeg op og fanger ind i hovedet og går ud igen. Det er ikke nødvendigt, for man kigger normalt ikke sådan ind under hætten, men jeg vil gerne have, at det skal se pænt ud, når hætten også er nede. Så jeg prøver lige at lave et ekstra lille sting her. Og stramme godt til. Sådan. Ja, så fik den lige lidt mere stabilitet, men I kan se, at hovedet rokker faktisk ikke overhovedet, selvom den faktisk kun er syet fast med 6 sting. Men hvis man går dybt op, går det fint. Så vil dyret se sådan her ud, når hætten er nede. Og armene kommer jo så ind og skubber hætten lidt op, så den kommer til at sidde sådan. Så det er jeg meget tilfreds med. Når jeg er færdig, løfter jeg lige hætten op, så laver jeg et lille sting. Sådan her. Når der er en lille lykke tilbage, kommer jeg ind igen og strammer godt til. Og så fører jeg min nål ud igennem kroppen et eller andet sted. Trækker en lille smule i garnet og klipper. Så hopper den ind. Ja, så var jeg både ved at vælte kamera og det hele, men nu er hætten sat på, så I kan se, hvordan det færdige resultat er. Jeg har gjort det en del gange, så det er ret let efterhånden. Man skal nogle gange lige øve sig lidt, men hvis du følger de her retningslinjer, så skal du også nok klare det. Held og lykke og god fornøjelse med dine huttedyr.